står i dag foran et ganske specielt hus her i Hillerød. Som I nok kan se, så har huset en rigtig smuk have. Det er faktisk intet mindre end Nordens største renæssanceanlæg. Hvis man kigger nærmere på huset, kan man se deres symbolske og dekorative elementer. Huset er bygget af røde sten, som I nok kan se, og grå sandstensbund. Det er det, man kalder for nederlandsk renæssancestil. Og hvem der så bor sådan et sted, det spørger vi aftens ekspertpanel om. Oscar Grav og Christine Glade. Hvad tror I da, vi er fat i her? En mand eller en dame? En person, der interesserer sig for arkitektur. Her nøjes man ikke, men giver det fuld gas. Jeg tror, for at kunne bygge sådan et hus tilbage i renæssancetiden, kræver det både magt og penge. Derfor tror jeg, det er en mand. Ja, Oscar, du har fuldstændig ret. Endog en stor betydning. Han er en mand, som har sat et stort aftryk på Norden. Sådan at aftens hovedperson, han skal holde fest. Kan I komme med nogle bud på, hvordan det kommer til at foregå? Jeg kunne godt forestille mig, at den glæde ved ekstravagansen og overflod, som selve huset signalerer, også kommer til udtryk, når der er fest. Huset signalerer, at vi er med at gøre med en mand, som interesserer sig for detaljer. Måske også sådan, han holder fest. Men jeg kunne faktisk også godt forestille mig, at han havde et øje i køkkenet og borddækning og underholdning. Ja, til sådan en fest bliver der taget godt for sig af de røde barer. Vores hovedperson er overordentligt glad for et glas eller tre. Hvordan tror I typisk, han har den næste morgen? Det vil nok blive liggende under dynen, tror jeg. Ja, men hvis vi nu har fastslået, at det er en mand, der har travlt med at være alle steder, så må han nødvendigvis også stå tidligt op, så det tror jeg. Helt rigtigt. Selvom man godt kunne blive ved til ud på de små nattetimer, stod han altid frisk op næste morgen. Doven var han bestemt ikke. Ja, givet man havde det sådan. Lad os gå ind for at kigge i dette smukke hus. Jeg står her med 3 billeder, og I skal nu finde ud af, hvilken en af disse 3 personer, I tror aftens hovedperson vil invitere med til hans fest. Det første billede viser jo den kendte videnskabsmand, kunstner og arkitekt Leonardo da Vinci, som levede mellem 1452 og 1519. Ham ville hovedpersonen helt sikkert gerne invitere til sin fest, fordi at han var dygtig til lige så mange ting, som vores hovedperson interesserer sig. Ja, så har vi også ham her. Nej, det er jo Johan Frederik Struensee, som levede i årene mellem 1737 og 1772. Han var jo livslæge for Frederik den 7. Han blev jo ikke så gammel, fordi han måtte jo af med hovedet. Men han er en vigtig del af Danmarks historie. En spændende person, men desværre levede han ikke i 1642. Yes. Den tredje og sidste person er Corfitz Ulfeldt. Han var gift med prinsessen Leonora Christina. Han havde stor magt i Danmark. Han var 36 år i 1642, så det var ham, der kom med til fest. Ja, han var da også et bud. Nu kigger nærmere på selve middagen, og I skal finde ud af, hvilken anretning og borddækning I tror aftens hovedperson ville vælge. Ja, hvis nu vi ser på denne side, er der en lækker forret med kartofler, da vi nu ved, at festen skal holdes 1642, hvor kartoflerne ikke er kommet til Danmark. Kan det ikke være denne side? Men desuden er der kun 6 retter på dette menukort. Det kan jeg vel godt. Ja, men hvis man nu kigger på menukortet, så kan man se, at der er over 20 retter her. Det er også fint pyntet op med både vildt frugter og et græskar, som man kan se her. Og man har også et meget skønt surdejsbrød. En typisk renæssanceopstilling. Det er helt sikkert den her side, som vores hovedperson vil vælge. Vi er nået til aftens 3. pointquiz, og vi skal finde ud af, hvilken en af disse 3 sætte tøj, I tror aftens hovedperson ville vælge til hans fest. Det første sæt tøj, det er jo den klassiske kjole og hvidt, med den karakteristiske pingvinhale. Hvorimod det andet sæt tøj, det er rødt og rigt dekoreret med ordner, en typisk kongedragt fra 1700-tallet. Den her, det ligner en kongedragt fra renæssancen. De hvide lange sokker er også meget typisk kongeligt, og de puffede ærmer til. Nå, Christine, har du så en fornemmelse af, hvem der kunne bo sådan et sted som her? Ja, jeg tror, vi har fat i en konge her. Det var nok et godt bud. Prøv at se de 3 billeder her. Nu skal jeg passe på, at jeg kommer til at vælte dem. Ham kan vi jo lige så godt udelukke. Han er jo en konge, men tæt på. Det er Hannibal Sehested, som er statholder i Norge. Har du en afgørelse? Ja, det har jeg. Denne smukke mand, det er jo Frederik II. Men ham her,
ved, vi elsker store fester. Christian den 4. passer til alt det, vi har hørt i dag. Ja, Oscar og Christine. Vi er nået til aftens afgørelser, og I skal nu vise, hvem I har valgt. Jeg har valgt Frederik den anden. I modsætning til det har jeg valgt Christian den 4. Ja, og der vinder Oscar jo så tillykke til dig.